ind. Godmorgen, Alma. Godmorgen. Jeg hedder Sia, og jeg er ny assistentelev heroppe. Okay. Er du så den helt nye, der skal være her? Ja, jeg kommer til at være hos dig i et stykke tid. Okay. Jeg er blevet lidt sløj her i nat. Det kan jeg godt høre. Jeg har hævet efter vejret og hostet meget. Næsten ikke fået noget søvn. Har du ondt nogle steder, Alma? Ja, mit bryst. Ja, hvis du kan sige fra en skala til 1 til 10, hvor ondt har du så? Nummer 6. Nummer 6. Ja. Ja. Du har også lidt feber, tror jeg. Skal vi ikke lige måle din temperatur? Jo. Jeg tager lige nogle handsker på. Ja, det ser også svært ud. Ja, jeg er nogle stramme nogen. Får jeg nogle bedre? Hvis du åbner munden, så lader vi lige den der tid et stykke tid. Så tager jeg den igen. Du har også 39 i feber, Alma. Okay. Jeg kan også godt se på dig, at du har mistet noget farve i ansigtet. Jeg tror, jeg vil prøve at ringe til sygeplejersken, fordi jeg tror, du har muligvis en lungebetændelse. Ja. Ja. Og finder vi lige ud af, om du skal indlægges. For du ligner ikke en, der har det særlig godt, Alma. Nej. Jeg ringer lige. Shia ringer til sygeplejersken og fortæller om Almas symptomer, og vi fortæller, at vi vurderer, at det muligvis er en lungebetændelse. Sygeplejersken og Shia vurderer sammen, at Shia skal ringe 112. Godmorgen. Hej.